Ne var Simon? Kender I det? At man ikke ved, hvad man skal lave? Her har vi tre lifehacks, vi er 100% sikre på virker. Og i dag der er kameramanden blandt andet min fætter. Jeg siger lige hej til kameraet, i stedet bare det for det. Okay. I dag der skal vi lave top 3 lifehacks, vi selv har testet. Så det bliver virkelig fedt. Så her kommer de. Vi ses. Kender du den, når du er virkelig, virkelig træt, og du slet ikke ved, hvad du skal gøre? Her er løsningen. Bare gå i seng. Det er enkelt og meget, meget let. Og det er 100% ikke farligt. Kender du den, når man ikke orker i skole, og ens forældre siger, man skal i skole? Her er løsningen. Bare bliv hjemme. Enkelt og nemt. Kender du den, når det er, man ikke ved, hvad man skal lave, og man keder sig helt vildt? Her er løsningen. Du skal bare tage lyd af dig selv. Det var top 3 lifehacks for i dag. Jeg vil gerne sige tak til min fætter Simon, fordi han var med i denne video om min lille søster Nana. Så vi ses i næste video, gutter. Hej.